Directory database til reparationer eller andre opgraderinger. Og det har jeg tastet, så jeg trykker blot på Next. Så vil den lige gennemgå, hvad er det vi laver nu. Læser igennem, opretter DNS, vores database, mapper med videre kommer til at ligge. Det er alt sammen i orden, så jeg trykker blot på Next. Og så går selve promoveringen i gang. Den starter med at installere DNS og konfigurere den, og så vil den promovere resten af domænecontrolleren. Det er noget, der tager lidt tid, så jeg vil pause videoen og vende tilbage, når promoveringen er gennemført. Så er promoveringen gennemført, og jeg trykker på Finish og på Restart Now. Når computeren er genstartet, så vil jeg vende tilbage. Så er min server genstartet, og jeg skal lige logge på. Og som I kan se nu, så vil den logge på domæne systemguider med administratorkontoen. Og det er selvfølgelig helt i orden, så jeg trykker blot min administratorkode og lader computeren logge på. Når vi logger på, så skal vi ind og se omkring organisationsenheder og hvordan vi opretter en bruger. Det gør vi under Start og Administrative Tools. Og herinde der har vi noget, der hedder Active Directory Users and Computers. Og lad os lige gå ind på den en gang. Vi har vores domæne systemguider local. Markerer lige. Og der kan vi se, der har vi en mappe, der hedder brugere, hvor jeg har administratorkontoen. Men jeg vil godt lave en ny organisationsenhed. Så jeg højreklikker og siger New. Og så siger vi Organization Unit. Og den tror jeg, vi kalder for ansatte. Og trykker på OK. Så nu har jeg lavet en organisationsenhed, der hedder ansatte. Og i den, der vil jeg nu lave en ny bruger. Og den bruger kunne vi jo kalde Jens Hansen. Og han skal have et login-navn. Og det kan jo bare blive Jens. Trykker på Next. Han skal også have en kode. Så jeg giver ham lige en kode. Jeg vælger, at han ikke skal ændre adgangskode ved næste logon. Og jeg vælger også, at hans konto aldrig udløber. Jeg trykker på Next og på Finish. Så nu har jeg lavet en bruger her, der hedder Jens Hansen. Lukker ned og lukker ned. Jeg vil nu hoppe over på en Windows XP-maskine, prøve at melde den ind i domænet og logge på med brugeren Jens Hansen. Jeg vil i kommende videoer vise, hvordan vi kan konfigurere både Jens Hansens brugerprofiler, men også hvordan den Windows XP-maskine skal agere i forhold til det netværk, vi har sat op. Bemærk også, efter DNS er installeret, så har vi nu fuld internetadgang igen. Jeg har en blå markering hernede. Men lad os lige komme over på vores Windows XP-maskine. Den havde vi her. Og jeg vælger at trykke på Start og skal ind i kontrolpanel. Hvis den står til kategorivisning, det vil sige den her, så vælger jeg lige at trykke på klassisk visning heroppe for at kunne komme ind i den, der hedder system. Jeg kan bedre lide det oversigtsbillede her, men det er jo smag at behag. Jeg dobbeltklikker på system, op på computernavn og vælger skift. Jeg skal have givet computeren et navn. Den hedder XP Client 01. Det navn vælger jeg at beholde, men ellers kan man jo kalde den kontor PC 1 eller lager PC 4 eller elevmaskine 5 eller hvor man nu er henne og bruger det her system. Den skal være medlem af et domæne, så jeg trykker på domæne, og domænet hedder jo systemguider.local. Trykker OK. Og så får jeg at vide, at den ikke kan kontakte vores domænecontroller. Og det er der en helt bestemt årsag til. Jeg trykker lige annullér et par gange. Vi skal nemlig hen og sørge for, at
Windows XP-maskinen peger på den DNS-server, som vi også har som Active Directory. Og her der bliver den tildelt via DHCP, så jeg går under netværksforbindelser, højreklikker på mit netværk og vælger egenskaber. Og jeg skal nu ind og konfigurere en IP-adresse. Jeg vælger en fast IP-adresse. Jeg vil igen senere vise, hvordan vi kan opsætte en DHCP-server, så den automatisk tildeler IP-adresser til vores netværk. Og jeg tror, vi kalder den her 192.168.1.90, og standard gatewayen, den hedder 192.168.1.1. Det er jo afhængig af, hvilken netværk vi er i, hvad man for eksempel kalder vores standard gateway. Men vores DNS-server, den skal altså hedde det, som vores domænekontroller er på. Jeg trykker OK og luk. Og så skulle den gerne have konfigureret en ny IP-adresse. Ind i kontrolpanelet igen, og under system, computernavn og skift. Og så skulle den gerne kunne melde os ind i det domæne, som vi har oprettet, nemlig systemguider.local. Og sørme så, nu kunne den også komme på. Brugernavnet, jeg skal altså angive en konto, der har rettigheder til at melde den her computer ind i domænet. Og det har administratorkontoen, så den vælger jeg at vælge her. Velkommen til Systemguider lokaldomænet. Computeren der med meldt ind i domænet. Jeg får at vide, at jeg skal genstarte den, så det vil jeg gøre. Og mens den genstarter, pauser jeg lige videoen, og når den vender tilbage, så kan vi prøve at logge på med Jens Hansen-kontoen. Ja, min Windows XP-klient er nu startet op, og jeg trykker lige Ctrl-Alt-Delete. Trykker på indstillinger, og så spørger den, hvad skal jeg nu logge på? Jeg kan vælge at logge på den lokale computer. Det ønsker jeg ikke. Jeg ønsker at logge på domænet, så jeg vælger Systemguider. Og vi prøver at logge på med Jens Hansens brugernavn og konto. Så jeg brugernavn skriver Jens og indtaster hans adgangskode og trykker blot OK. Og vi kan se, at han bliver nu logget på og bliver også godkendt af vores domænekontroller. Windows XP her skal lige oprette nogle kontofiler med videre på computeren til Jens Hansen, så han bliver logget på, og vi kan se nu, at han også bliver logget på. Jens Hansen som brugernavn, og han er nu logget på. Som udgangspunkt har brugeren her nu ikke rettigheder til at kan foretage installationer med videre. Det kan man dog tildele ham, blandt andet ved at melde ham på som administrator. Det kan dog give problemer i andre sammenhænge. Men det var sådan, hvordan vi oprettede en domænecontroller og fik ham oprettet en bruger og fik ham logget på for eksempel en Windows XP-maskine. Det var alt for den her gang. Tak for nu.